Hej og velkommen til stranden i Pattaya. Jeg har valgt at lave en videooptagelse i stedet for at lave en liveoptagelse, fordi det er nok for tidligt til at lave liveoptagelser. I kan høre, det lyder ligesom racerbanen her bagved. Det er simpelthen fordi, nu er vi et sted, hvor her bliver bådene sat i vandet og sejler ud med turister og henter og bringer og gør ved, og de smadrer de her motorer ved at have dem over vandet og så videre og så videre, men det ved alle jer bådkyndige jo alt om. For eksempel hvis man skal leje sådan en liggestol her, det koster 40 baht. Og så det betaler man én gang, og så kan man ligge her hele dagen, eller man kan ligge her en time, eller to, eller hvor lang tid man har lyst. Det koster 40 baht per liggestol, og 40 baht er 8 kroner, eller sådan et eller andet, 7-8 kroner. Og så kan man så ligge her hele dagen. De har så sådan nogle små borde her også, hvor vi har fået, leveret vand, soda. Og de henter, og hvis vi siger, at vi vil gerne have kylling at spise, eller vi vil gerne have spaghetti at spise, jamen, så fiser de op og bestiller det med nogle af restauranterne og henter det for os og bringer det her ned på stranden. Så det er meget, hvad kan man sige, luksuriøst. Så kan man købe flæskesvær her, og hente madammen her, og peanuts, og jordnødder, og hvad ved jeg. Alt bliver leveret lige til døren, så hvis det er sådan, at man ikke passer på, så bliver man grusom tyk her i Thailand, hvis man slapper for meget af. Ja. Der kan vi så høre, der er en, der har dobbelt motor, eller hvad hedder sådan noget. Det ved alle de bådkyndige, hvad det hedder, når der er to ved siden af hinanden. Og den kan garanteret brænde stærkt, som man siger. Hvis I lægger mærke til det derude i horisonten, jeg ved ikke om I kan se det på billedet her, men jeg kan se det med mine blotte dårlige øjne, så er der altid, lige nu kan jeg tælle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ja, der er 20-30 faldskærme i luften hele tiden, lige herude fra Pattayas kyst, som flyver rundt med turister, der er ved op og se det hele lidt fra ovenaf. Og de har sådan en fast vej, hvor de går henad. Eller hvor de sejler hen af sådan en fast rute, så de ikke sejler ind i den anden selvfølgelig. Der er ret mange år lige nu. Der er cirka 30 år lige nu. Og det er der hele tiden, hele dagen. Det er som sagt i Pattayas Pattaya-bukken, eller hvad man kalder det her. Det er et ret lækkert sted. Jeg har valgt at tage min pæne kort bukser på, ikke en badebukser på. Jeg skal ikke ud og bade i dag. Herovre bagved kan I se Pattaya-skiltet lige midten af billedet. Og der er den høje bygning, jeg har beskrevet så rigeligt, som er lige pludselig blevet stoppet med byggeriet. Og de brøl, vi kan høre, det er simpelthen det motor, eller både som starter op på alt for lavt vand, og som hvor så propellen den stritter ud i ingenting nærmest. Har jeg hørt, at det ikke skulle være særlig sundt på sådan en bådmotor, men det tager jeg sgu lige glad. Herhenne til venstre kan I se, til venstre i billedet kan I se, der står en kø af mennesker. Det er mennesker, det er folk, turister, som venter på at komme på sejl ud. De bliver sat pænt i kø midt på stranden her i 30 graders varme, og til at vente på, at de skal ud og sejle i en anden båd. Og I kan se, der kommer hele tiden både ind, og der sejler hele tiden både ud. Og hele tiden. Og det her, det er lavsæson. Det er virkelig lavsæson. Så der er trods alt gang i den i business på stranden. Her kan I se, der er også en båd, der er ved at samle nogle op. Så det var bare lige en bitte rapport fra Pattaya Beach. Tror jeg, det hedder. Og jeg skulle stå lidt tidligt op i dag. Jeg var allerede op klokken 9:30. Det var helt vildt. Og tog med Jan herind og så. Og for at besøge nogen, han kender.
han er kommet her igennem 10-15 år, så han kender en pokkers masse. Så bliver der fløjtet, så kan I godt gå ud til vandkanten, så kommer der en båd og henter jer. Nu kan I se, der er en båd, der sætter folk af her. Så bliver folk sat i et gåsegang ud på mod vandkanten her, og så kommer der en båd ind og henter dem lige om lidt. Så der er et leben, der en gør med her hele dagen lang på stranden. Der er altid noget at kigge på her, så det er meget sjovt. Men det var bare lige en lille rapport her fra Pattaya Beach. Jeg håber, I hygger jer derhjemme. Og jeg kommer som sagt hjem på, hjemme på mandag igen i Danmark. Og så er jeg hjemme i 3 uger i Danmark. Og så tager jeg til Thailand igen i 2 måneder. Ja. Jamen, det var alt herfra. Jeg håber, alle har det godt. Og vi ses jo i næste video. Hej hej.